vise hende en ægte mand. Og jeg tror at hun er villig til at åbne op. Hendes øjne siger at jeg skal gå mig. Hun har jeg ikke kunne tåle folk. Og det ligner at de andre de skal fjerne sig. For det ligner at hun lyder et jeg er. Ja det ligner at hun lyder et jeg er. Ja det ligner at hun lyder et jeg er. Ja det ligner at hun lyder et jeg er. Ja det ligner at hun lyder et jeg er. Sammen med løs af klasse på distancen. De så udvalgte hvorfor overhovedet. Giv dem en chance. De er mange ting når hun valgte ud til at så nemt at snakke. For hende handler det mere om fangst. Den ser vi op for spørge hvem der er lagt. Hun vil have romance, men det handler om balance. Du giver dig hvad du har trængt. Jeg kunne give dig trans. Vis dig lidt om samspil. Lad mig invitere dig ind og leve din samtale. Og spænd det her sommernår i Paris. Hun er så vant til at få det gratis. Så perfekt og fejlfri. Dreng, klar til knægt og sparkris. Bare for at se dig til dig lidt uartigt. Ser de rygt om